Hej alle sammen og velkommen til denne video tutorial. I denne her video skal vi kigge på, hvordan vi installerer Apache 2, hvordan vi tester vores Apache 2 installation, og hvordan vi uploader filer, sådan så vores Apache 2 webserver kan vise dem. Og det første vi gør, det er, at vi går ind og så starter vi vores server. Sådan der, jeg allerede startet min. Og så logger vi ind med de brugerkontooplysninger, som vi lavede, da vi installeret vores server. Mit brugernavn det er Christian, og mit kodeord det er superhemmelige kodeord. Enter. Vi får lige den her lille nyhed op omkring, hvordan vores system er i øjeblikket. Og det er så også meget smart, fordi vi kan se, at vores system load den er på 0,04%. Hvor meget memory vi bruger, som er her. Vores swap usage. Hvor mange processer, der er kørende brugere, og hvor mange brugere, der er logget ind. Den burde så vel nok være en, eftersom jeg er logget ind. Men hernede, der kan vi se vores IP-adresse for vores kabelinterface, som er 1.0. Og den er i øjeblikket 192, 168, 135, 130. Den her IP-adresse, den vil være anderledes for jer, da I formentlig har en anden DHCP-server end lige den, jeg bruger. Så hvis vi skriver clear til det her, så kan vi installere vores Apache 2 webserver, og det er super simpelt, selvom mange tror, det er vildt indviklet og vildt nørdet. Det vi gør, det er, at vi skriver sudo mellemrum apt-get mellemrum install mellemrum Apache 2 og trykker enter. Og så skal vi lige skrive vores kode rundt til vores brugerkonti og trykker enter. Det er vores system, så går ud og gør det, der går ud og finder de nødvendige pakker, vi skal installere. Og det finder ud af, hvor meget de her pakker det fylder. Det er i øjeblikket, der fylder den her 12,1 MB. Og den spørger, om vi er sikre på, at vi vil installere det her. Og ja, vi er sikre, så vi trykker J og trykker Enter. Sådan der. Nå, når vi nu har installeret vores Apache 2, som jeg tvivler på, at man kan gøre hurtigere på Windows, så synes jeg, at vi skulle teste, at den fungerer. Og før, der så vi jo vores IP-adresse fra vores system, og vi kan lige gå ud og tjekke den igen, fordi vi skal bruge den nu. Når vi skriver ifconfig, som heroppe, så får vi vores oplysninger om vores NIC-controller og hvad for nogle interfaces vi har og sådan noget. Og lige her, der står vores IP-adresse for vores kabelinterface, som er 192.168.135.0. Så det jeg gør, det er at gå ud og jeg finder en webbrowser. Sådan her. Og så skal jeg min IP-adresse ind. 135. Og jeg kan nu se her, at min Apache webserver den sådan set virker. Og den kører også i øjeblikket. Så det jeg gør, det er at minimere det her window her. Og vi går lige tilbage. Når vi nu har installeret vores Apache 2 server, og vi har testet, at vores Apache 2 server den kører og den fungerer, så skal vi uploade vores filer. Så vi går lige tilbage til vores server. Og samtidig så starter jeg FileZilla, som er et FSTP-program, som jeg bruger. Det er gratis, og jeg synes, det er super godt. Sådan der. I den første kolonne her, der skriver vi vores værtsnavn eller IP-adressen på vores server. Og vi skriver 192.168. 135.130, mit brugernavn og mit kodeord til mit brugernavn. I portnummer, der bruger jeg portnummer 22. Og den spørger om, er vi sikre på, at vi gerne vil oprette forbindelse til den her vært? Er det en sikker vært? Og ja, det vil vi gerne. Sådan der. Efter vores forbindelse er oprettet, så har vi herovre på venstre side, der har vi min lokalmaskine. Og herovre på højre side, der har vi min server. Og hvis vi lige her skal finde, hvor jeg har gemt min hjemmeside, hvis man kan kalde det, det er bare en indexside, som ligger lige her, så højreklikker jeg på den, og jeg trykker upload. I skal ikke tænke på den her sti herovre, da den er helt fin til det, som vi gør her. Så vi går over, og så kigger vi her på vores server igen. Og hvis vi lige clear den her skærm, og vi skriver ls for list directory,
så kan vi nu se, at vores indeksside her, jamen den ligger på vores server. Så det vi skal gøre nu, det er, at vi skal rykke vores indeksside fra vores hjemmebibliotek over til det bibliotek, som Apache bruger. Og der har jeg sådan set lavet et lille script, som der gør det her for os. Så det vi gør, vi skriver punktum, skråstreg, og så mit scripts navn, som bare er script, trykker enter. For at være sikker på, at vi nu har rykket vores fil, så kan vi lige skrive en ls. Og vi kan se, at vores fil den ligger her ikke mere. Så vi går ud og finder en webbrowser. Kører den lige herop igen. Og så refresher den lige. Og nu kan vi se, at det her det er Christians HTML webserver til nemprogrammering.dk. Det vil altså sige, at vi har uploadet vores fil fra vores lokalmaskine til vores server, plus vi har rykket den fra vores hjemmebibliotek til det bibliotek, som Apache bruger. Så når I nu på et andet tidspunkt skal uploade en ny fil til jeres server, så gør I det på fuldstændig samme måde. I går ind her, connectet til jeres server, finder de filer, I gerne vil uploade. Udover jeres indeksfil, så kan I jo have filer som page1.html, page2.html osv. I uploader dem til den her sti her, som I ikke skal ændre. Det gør I ved at højreklikke på filen, I gerne vil uploade, trykker upload. Bagefter så går I til jeres server, hvor I så bare skriver punktum, skråstreg, script og trykker enter. Lige nu der har jeg ikke nogen fil i mit hjemmebibliotek, så den giver mig naturligvis en fejl. Og det den sådan set gør, det er at den rykker filerne fra vores hjemmebibliotek til vores Apache-bibliotek, som ligger på var/www. Og den ligger lige der. Hvis vi nu kommer ud for, at vi gerne vil fjerne en fil fra vores webserver. Det kunne være, at det er en fil, vi ikke længere skal bruge, eller vi vælger, at vi gerne vil bruge nogle andre filer eller noget af den stil. Så skriver vi sudo mellemrum rm, og så skriver vi vores sti, som er var, www, og navnet på den fil, som vi gerne vil slette. Og jeg har kun en i øjeblikket, så det er den, jeg vil slette. Vi kan sikre os, at vi har slettet vores fil ved at gå ind og tjekke, og den ligger der ikke længere. Vi kan også åbne vores browser igen, når vi refresh den. Og så kan vi se, at fordi Apache nu ikke længere har en indeksfil, så får vi den her indeks, hvor vi kunne se andre filer, vi vil have på den her side. Lukker lige den. Men den her lille superkort video, det var bare en video om, hvor vi gik igennem, hvordan vi installerer Apache 2, hvordan vi tester, at Apache 2 kører, og hvordan vi uploader fra vores lokale maskine til vores server. Udover det her, så gik vi lige det lidt videre, at vi eksekverede et script, som der rykkede filerne til det rigtige bibliotek, og vi kiggede på, hvordan vi sletter en fil fra vores bibliotek, som Apache bruger, hvis vi tænker, at vi ikke længere vil bruge den her fil, eller vi gerne vil teste en helt ny hjemmeside. Mit navn er Christian Arnbæk, og jeg håber, at den her video har været informationsrig for dig.